Velkommen til en kort introduktionsvideo for Slagelse Lift. I denne video skal vi kigge på arbejde i baggårde, som man typisk har i større byer som København, Aarhus, Odense og Aalborg. Kan det bedst betale sig at benytte stillads eller lastbillift, når man udfører arbejde i højden? Det vil vi finde ud af her. Baggårde er ofte besværlige at komme til, når der skal udføres arbejde i højden. Portene er smalle, og der er ikke meget plads i selve gården. Derfor er de eneste muligheder at benytte stillads eller lastbillift. Om man skal vælge stillads eller lastbillift afhænger af den opgave, der skal udføres, og hvor længe arbejdet forventes at tage. Er det f.eks. udskiftning af et helt tag, renovering af karnapper eller lignende, så vil det mest optimale være et stillads, da det kræver mange materialer og ugers eller måneders arbejde. Taler vi derimod om mindre opgaver af få ugers varighed, så er en lastbillift den bedste løsning. Det kunne fx være i forbindelse med reparation af tag, udskiftning af tagsten og lignende, reparation af skorstene, maling, fugning af tændningslister eller udskiftning af vinduer, småreparationer eller vedligehold af karnapper, facaderenovering, herunder udskiftning af fuger og maling, udskiftning eller reparation af tagrender. Ved sådanne opgaver vil det oftest være forbundet med alt for store omkostninger at opsætte et stillads, og derfor er lastbilliften et rigtig godt alternativ. Valget mellem stillads og lastbillift afhænger af opgaven, men i mange tilfælde, især ved arbejde i baggårde og i stor højde, er lastbilliften en hurtigere, billigere og mere fleksibel løsning. Hos Slagelse Liftudlejning har vi specialiseret os i udlejning af store lastbillifte med fører, og vi rådgiver gerne om den mest optimale løsning til netop jeres projekt. Kontakt os i dag for et uforpligtende vurdering og prisoverslag.